Så nu starter jeg lige med at spørge dig, hvad du hedder. Elisabeth Schornborg. Ja, og hvor gammel er du? Ja, gud, hvor gammel er jeg? 83. Ja. Ikke? Ja, cirka 83. Ja, det er. Måske lidt mere end om nogle dage. Ja, om nogle dage, ja. Altså en virtual reality-oplevelse, det er ligesom der ligger i ordet. Altså du kommer ind i en virtuel virkelighed. Så det skulle jo gerne minde meget om den virkelighed, vi sidder i nu. Den eksisterer bare ikke rigtigt. Og hvorfor vil man så gerne det? Jamen, det gør det jo ret meget nemmere at rejse forskellige steder hen og få oplevelser, hvis det eneste, man skal gøre, det er at tage en brille på. Så jeg kan rejse op til månen, hvis jeg vil det, på et splitsekund ved at tage den her brille på. Eller jeg kan rejse til Niagara Falls, eller stå på toppen af Eiffeltårnet, hvis jeg har lyst til det. Og jeg kan gøre det hele ved at bare tage den her brille på. Min egen farmor, hun nåede at blive 93 år gammel. Og de sidste omkring 10 år i hendes liv, der boede hun på et plejecenter, der ligger over i Brejning over i Jylland. Og hun var ligesom der. Hun kunne ikke rigtig komme så mange steder, fordi det var hun ligesom blevet for fysisk begrænset til, og hun begyndte også at få en form af Alzheimer's. Vi lavede et projekt sammen med Broparken i Rødovre, og det er så i forhold til demente derude, som er den anden målgruppe. Jeg er så heldig at få lov at leve længe. Og det er vi glade for. Er det? Ja, det er vi. Må godt lige klappe dig må lidt. du. Ja. Meget gerne. Elisabeth, jeg har filmen med til dig her, inden fra Vor Frue Kirke. Har du lyst til at se den? Ja, for det fik jeg jo aldrig set, og kun omtalt, det er jo men det. ikke set. Så hvis du lige tager dine briller af, Ja, så får du den her på i stedet for. Der er jo 2 ting ved det med at skræddersy det. Det er jo fantastisk for den enkelte borger. Og det er jo det, vi også har gået ind som Kor Kær er gået ind og lave skræddersyet indhold ude ved Broparken. Udfordringen er jo selvfølgelig, at det er ret omkostningstungt at lave indhold til den enkelte. Men det vi så heldigvis har kunne konstatere ved Broparken, er jo, at eksempelvis den film, vi har lavet til Elisabeth inden fra Vor Frue Kirke, jamen, den kan bruges til alle mulige andre. Fokus, strålekrans, går sorter. Ja. Det er så dejligt at høre. Det var jeg da også med til at gøre. Ja, det var du nemlig. Det er præcis. Jamen, jeg oplever, at hun får en masse glæde. Og hun kan komme med en masse hukommelse, som hun ikke kan fortælle mig om ellers. Så ting, jeg ikke ville vide, hvis ikke jeg havde givet hende de briller på, for jeg at vide nu. Det har en effekt. Vi troede måske, effekten den var en halv til en hel time, og så kunne hun ikke huske længere, hun havde haft brillerne på. Men forleden dag, da hun havde brillerne på, der havde hun haft dem på om formiddagen. Hun var ude at spise, og hun havde været inde og sove til middag. Og da klokken den var 2:30, så skulle vi alle sammen til dans, og der sidder hun så i pausen til dans og siger, jeg har oplevet noget sjovt i dag. Og så begynder hun at fortælle om, at hun har været interviewet, og hun har haft de der briller på. Og så den effekt, den har holdt sig i 3 timer den dag, og det er da meget imponerende for en dement menneske. Nu står I der og griner. De filmer. De smiler til dig, ja. Det må I godt. Hørte du, hvad de sagde? Ja. De sagde, at de synes, vi var søde. Sødere? De sagde, at de synes, vi var søde. Nå, også. Ja. Det er da rart at få at vide. Det er det da. Ja, det kan vi godt Men lide. det er vi jo selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Vi har ingen grund til andet. Nej.